Jamen, Chad, jeg har det så vildt over at være med. Altså, det er sindssygt. Der er ikke nogen andre danskere, der nogensinde har været med, inviteret med til sådan et event eller det her. Jeg er den første dansker nogensinde til at blive inviteret med til sådan noget her, fordi jeg laver content på YouTube og Twitch og sådan noget der. Så det er fuldstændig åndssvagt at så være den første dansker nogensinde. Især taget betragtning af, at dengang jeg var en helt lille kid, så sad jeg og så op til alle de andre YouTubers dengang, der lavede Call of Duty videoer og sådan noget der. Det var altså rimelig wild. Glad for, at det er dig, vi sender afsted. Det er jeg glad for. Vinder min første COD game mod Ninja. Er det ikke rigtigt? Har du eget kage med det her? Jeg er den eneste streamer, der har taget eget kage med. Jeg har også taget eget mikrofon med alt muligt andet. Hvad vil jeg beholde med? Okay, let's go! Okay, sygt! Yo. 100 mennesker inde. Åh, det kører smooth, mand. Fuck, et stort map. Vi var her, chat. Chat, det er det starten på en ny era. I er her til det første Warzone game. Tænk på et år ud i fremtiden, hvor vi er henne nu. Woohoo! Let's go. Let's go. Der er mange, der lander hernede, mand. Er det G-man plater på? Wait, what? Hvad er det for et loot system? Og hvorfor kan jeg kun have to plader? LOL. Det er da helt gooferen loot system, det her. Det er lige før jeg fik min første kill. Mobile looting system. Ej, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Okay, hvad f*** er det for nogle controls, det her? Det er sgu ikke lige det bedste erfaring med looting-systemet. Jeg synes sgu, det var godt, sådan det var i Warzone. Det der proximity chat, det er jo broken, så jeg kan høre, hvis han er i nærheden af mig, når han snakker. Så kommer alle på controller bare til at blive knippet, fordi de altid har mic til. What the feeling, mand. Fuld autopistol. Jeg får mega meget blackout vibes over det her. Det er goofy ass lyde. Jeg kan høre nogle afsindigt lave footsteps. Stims? What the? Nå, så kan man skifte ud, så kan man have flere forskellige equipments. Nej. Ej, hvor systemet mærkeligt. Jeg har også den måde, jeg plater på. Hvad sker der? Og så skal man samle free play system op. Sygt nok. Container backpack. Okay, så en backpack, det er ikke noget, man samler op for mere loot. Det er bare der, hvor loot ligger i. Okay, så lige... Oj, shit. Ej, hvor det blar, mand. Der er den nye gulag. Og så skal man samle våben op, eller hvad? Nå, wait, det er 2v2 gulag! What the feeling? We back! Du har fået jailkey! Yo! Fri min løve! Første gulag vundet! Jeg ved ikke hvorfor, men jeg får sygt meget Battlefield vibes over fonden. Det er et meget stort map, men jeg ved ikke, hvor meget fan af, at der er så mange sådan åbne sandkasseområder. Det synes jeg, det er lidt foruroligende. Jeg føler, det er det sted, man bare bliver knippet af ingenting på. Nå, livet han! Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal lige danne mig et overblik over vores, men jeg synes godt nok, det føles mærkeligt. Hvad sker der også for, at man f***ing plater på G? Der er et eller andet, der er gået helt i kage her. Gameplay, keybinds, drop item. Så er det fordi, man bruger 4 til et eller andet sjovt? Det bruger man til killstreaks simpelthen. Men der er sgu da ikke killstreaks med i f***ing vores. Jeg tror, det er tactical, du skal ændre den til. Men der er sgu da ikke nogen... Der er ikke så meget, du kan ændre her. Du kan købe killstreak. Nå, jamen altså, i Warzone, der bruger jeg jo... der bruger jeg bare siden af musen til at aktivere killstreaks på og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvorfor man skal gøre det på 4. Twitter, om der er nogle nyheder. Ground loot is now picked up from a box instead of the ground. Altså, jeg føler, at de gør det på den måde. De gør det bare ligesom, det er sådan en slags BR. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har det med, det er på den måde. Standard level 4, det er så pete. Så at alting, at man skal samle tingene op på den måde, det synes jeg, det er sgu lidt mærkeligt. At ground loot, det er, at du skal sidde og lede i en box, og det er ikke bare samle det op. Så det, der gjorde Warzone så fedt, det var bare, at du kunne løbe rundt og så pikke alt muligt op. Og så ikke alle de der connect-spor, det er bare bots, eller hvad? Tak for at få fyldt op i ude. Nu siger hans teammate også bare lige ud. Det er virkelig godt givet ud, at du bragte din medbragte din egen mega eller andre kører så lortelyd og mega meget baggrundsstøj. Ja, ikke? So no loadouts. Nu har han lyd på andre sige dog. Er der ikke loadouts nu? Nej, jeg tror, de har fjernet loadouts. Spørgsmålet om de bliver ved med at opdatere Warzone, det normale Warzone, fordi det er der lige før, jeg har næsten heller lyst til at spille det med den måde, det fungerer på det her. Eller så er det bare noget, man skal vende sig til. Jeg synes bare, det virker totalt bøvlet, at man skal til at ind og ud af items og alt muligt andet sjovt.
Kæft, du er anti på. Jamen, jeg har sgu lidt dårlig mavefornemmelse med det her. Jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg synes om det. Det er jo lidt det der problem, hvis man overrasker, hvor man har lavet alle mulige ændringer. Så skal man jo lige, enten skal folk vente sig til det, eller så... Der er også gasstations til biler, måske. Så nu har man også sådan en begrænset backpack. Er der ikke en knap til autoloot? Nej, det tror jeg ikke. Du kan også have en nade i din backpack nu jo. De har virkelig ændret alle sådan ground mechanics. Det er jo vildt bare langt mere et B'er nu, end det har hidtil til at være. Hvis det er sådan noget med, man... Ej, det er jo nederen det her med, der er sådan noget maxantal. Ej... Det bryder man godt nok ikke om, at man har sådan en begrænset inventory. Altså hvorfor? Hvad sker der? Det var bare en PC, eller hvad? Så hvad er det for noget lort, jeg dør til? Oh my god. Kæft, man. Jeg har været så hype. Altså, det er vildt lidt fra multiplayer. Det er federe end det her, synes jeg. Det her, har slet ikke noget Warzone at gøre. Det er bare et Call of Duty BR. Det var ikke det, vi alle havde håbet på. Så jeg ser i hvert fald ikke nogen grund til, at de har gjort det på den måde her. Hvad siger de andre streamers til det, så jeg ved dem? Hvad de lavet om på? Jamen, looting-systemet og den måde, man har backpack på og sådan noget også. Det her med, at man skal samle våben op i gulag, det synes jeg, det er sjovt nok. Det ved, der er sådan noget begrænset af noget, man kan tage. Hvorfor har han så meget liv? This Warzone 2 makes me want to play Warzone 1. Har en, der sagt det? Det er fordi, de har prøvet på at gøre det fra... Altså, Modern Warfare 2019, det var så simpelt et cut. For der var ikke alle mulige fancy moving systemer og alt muligt andet sjovt. Det var bare sådan totalt simpelt og fast-paced. Og det elsker jo creators jo. Folk, der gerne vil være gode til spillet. Så bare på lige overveje soundsene, hvor høje de er. Hvorfor kan jeg ikke tage våben? Hvorfor kan jeg ikke tage våben? Jeg trykker F! Lortespil! Er det fordi, jeg reloader mit våben? Ej, altså det er... Altså, okay, jeg er med på den alfa, ikke også? Jeg skal give det også en chance, men altså det der... Der er et eller andet helt grundlæggende goofy her. Så fordi jeg reloader våben, så kan jeg ikke tage det andet op. Det er jo alt for realistisk, det er jo ikke Call of Duty. Godt nok er det fjollet. Altså, hvorfor er der NPC'er på banen? Jeg ved ikke engang, hvem der er hvem, jo. Det er virkelig definitionen af, if it ain't broke, don't fix it. Warzone er kun broke, fordi de lavede så mange mærkelige maps og updates og alt muligt andet. Prøv at se, så skyder jeg også bare random, når jeg skal loot. De har smidt bots ind i det her, fordi at for at fylde lobbyerne ud. Looting system ligner low-key Minecraft. Jamen prøv at se her, jeg har en backpack, ikke? Lige nu, jeg har jo ikke en skid skud. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, fordi jeg har skudt i shotgun, og så har jeg en større... Altså, det er jo fedt nok, at man kan have flere equipments. Og forskellige equipments. Prøv at se det der, hvorfor skyder jeg et skud, når jeg bare prøver på at... altså... Det er fordi... Skud skal jo ikke have noget med tasken gør, så når jeg looter, så skyder jeg bare et skud automatisk. Den er sgu ikke lige helt god. Jeg synes mappet, det virker da meget nice. Nye våben og sådan noget der. Altså det er jo f***, at de skal bare gøre det ligesom samme looting, det er ligesom Warzone normalt har. Også nogenlunde samme movement. Det her med, at du ikke kan slidecast, det er jo sygt fjollet. Det kan være nogen, der abuser det i Warzone, men det var jo ligesom en del af spillet. At man ligesom skulle lære den mekanik og så slidecancel. Det er ikke Warzone mere, nej. Det her det er bare Call of Duty Battle Royale. Det har ikke noget med Warzone at gøre. Det er jo ikke en opgraderet Warzone, det er et helt andet spil. Og prøv at se, der er sådan en bil. Hvorfor fanden er den tag? Men er movement fedt mechanics med opdatering? Looting kan sikkert ændres. Jeg synes movement det er lidt goofy, men det kan man godt vende sig til. Det synes jeg ikke er så slemt igen. Det er ikke Warzone movement, men det er fint nok. Du kan bare ikke slidecancel, det er basically det, jeg kan føle, der er forskel. Jo, så godt det er. Mappet optimering, det føler jeg også, det er fint. Og kvaliteten og sådan der. Det er bare looting-systemet, jeg synes, der er totalt gooferen. De skal bare have præcis samme looting-system som normalt Warzone. Lad være med at ændre det. Det var fandme perfekt. Black Ops 4 BR var nice på grund af mappet. Det var ikke så meget på grund af looting-systemet og sådan der. Det er bare fordi alle spillere var bare vant til det. Og så er der hovedet buy stations. Hvad er det her? Det er jo et gooferen looting-system, der er. Hvis du sidder og looter, du i en fight, jamen det giver ikke mening, det her. Millie Willy, det er shit her nice.
Det er ligesom Fortnite, det her. Der er også nogle NPC over det hele. Det gamle kommer stadig til at være der, men jeg tror ikke, de kommer til at opdatere det. Det er sådan rigtig Battle Royale skal være. Nej, rigtig Battle Royale skal være ligesom Warzone. Warzone var et godt spil. Warzone, det er der mange, der elsker. Der er ikke nogen grund til at ændre noget, der allerede er godt. Okay, jeg har bare lige købt en masse plays uden grund. Det er ikke så meget hate, du er glad til at starte med. Ja, det var fordi, jeg var klar til at spille det, men jeg synes, det er godt nok, det er ikke lige helt efter, helt efter forventningen her. Men hvor ligger min skud hen? Det kan jeg ikke engang se. Jeg er forvirret. Så de våben, jeg har, dem skal jeg ikke opbevare skud til. Men det er fordi, du kan også opbevare ekstra plates i backpacken. Det er da gør nok lidt gode for det her. Det er bare bots halvdelen af det. Jeg er godt nok confused, mand. Altså, jeg gider ikke fokusere på alle mulige bots. Det er ikke en Fortnite, det her. Kan du se? Jeg tror nok, de får kritik, så de kan nå ind og begynde, inden de kommer ud. Jeg er enig. Men så håber jeg også, det bliver lyttet til. Jeg håber da godt nok, at man får lov til at sidde ned med nogle developers bagefter, og så snakke omkring, hvad man synes, der er godt, og hvad der ikke var godt. Det er bare, når det er så stor en ting, det her looting-system her, jeg tror ikke, det er bare noget, man lige ændrer sådan, at ting, der dropper, ligesom de gør i Warzone, normalt Warzone. Der er jo noget helt vildt mange grad. Der er også en animation af alle mulige shit, der skal laves. Det kan da ikke, nej, bliver alle våben, der med i Warzone 2, det er nye våben. Der er simpelthen flere cirkler. What the Jo, man kan også svømme nu jo. Åh, man kan jo intet se her. Så det her med, at man kan svømme i vand, det er sgu sjovt nok, synes jeg lige nu. Vi ser grumsen som lige i fjordparken 2. Men hvor ser alle de der ting, der er på mappet? Det er jo ikke mennesker, det der er det der. Nå, der er nogen hernede. Hvordan f***ede han mig så hurtigt? What? Dude, hvad er det for våben, det der? Okay, hvorfor jeg sidder folk på os? Så god hold sammen. Det var også der skal lukke ham den ene. Det kan man ikke, det skal lige vurdere lidt, hvordan jeg har det med. Det er også klart, når man ændrer så fundamentale ting, som der gjorde Warzone fedt, og så ændrer fuldstændig om på det, så er det jo klart, at folk de synes, det er lidt mærkeligt. Jeg tror, da de lavede Warzone 1 dengang, så de ikke overtænkt det. Så de bare gjort alle mulige goofer og griner og noget, hvor de tænkte sådan, det er sgu da meget sjovt at gøre det, i stedet for at man gør det på den normale måde. Nu har de bare spillet kortene sådan sikkert, og så bare gjort det ligesom alle andre bager. Så jeg håber da, at det her det er noget, vi lige kan give en kommentar på, og så bliver ændret, fordi altså, hvis alle de der pro-spillere, de er også sure over det. Det kan da ikke passe, det skal være sådan. Ja, der skal ikke være bots med. Altså, det er jo ikke Fortnite, det her. Det er også lidt bøvlet det her med, at vi alle sammen sidder og spiller hver for sig, men ikke sådan Q&A i den samme lobby. Så, altså, der var sygt mange bots med. Det var vildt bare at løbe rundt og loot i 20 minutter det game der. Det var altså ikke lige den fedeste oplevelse i verden. Men problemet er, hvis halvdelen de queuer samtidig og væk fra hinanden sådan der, så prøv også lige hoppe ind på YouTube en gang og se, hvad nogle af de andre siger. Eller streams. Hvad skal der for swag og cloaks, de spiller sammen, men det skal også klart, når folk de sidder og lobby op i så gode lobbyer der. Det ligner også noget helt andet, de sidder og spiller i nu, det her. Altså, jeg havde min lobby var fyldt med bots. Det ser også ud til, at han har pillet ved graphics her, fordi min settings, de ser meget bedre ud. Det er så godt, at det er ikke, yes.